pisse start på en ny dag. Danny in the morning. Godmorgen radio med Diablo. Early morning, you wake up. Godmorgen til en ny dag med Diablo. Ja, rigtig hjertelig velkommen til en fortræffelig torsdag den 23. april, altså en torsdag, hvor det er FN's internationale verdensdag for bøger og copyright. Det der med copyright, det blev fejret i Asien, der har man nemlig helt styr på copyright, altså how to copyright. Ja, det er måske ikke det, det betyder, det ved jeg ikke. Klokken er så fremskreden, så vi nu har den første gæst på besøg i studiet, det er Tom Pelle Jensen, direktør for Hotel Svendborg. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og du er en usandsynlig glad mand her til morgen. Ja, det må man sige. Dejligt vejr. Og så har I jo altså også været med i en konkurrence, hvor man siger, at det handler altid om at være med. Det handler ikke om at vinde. Men det her, det er en konkurrence, hvor det altså passer. Lidt ligesom Oscar-uddelingen, ikke? Det der med at blive nomineret, det er altså en præstation i sig selv. Jo, det må man sige. Det skulle jeg lige lære at finde ud af. Men det er jo klart, at hvis man var nomineret til en Oscar, så ville man også være rigtig stolt. Vi var nomineret til Årets Danske Konferencecenter, og det var vi rigtig, rigtig stolte af. I er i top 5 over de bedste konferencecentre i hele Danmark, og det skal vi snakke lidt mere om. Også rejsen dertil. Hvordan kom det til at gå sådan? For I startede jo ned på, var det nummer 48 eller sådan noget, så det har været noget af en rejse til toppen. Men lad os lige starte med lidt god musik her, det første, Cecilia. Sydfyns bedste morgenmusik, det var Shaka Loveless og Dengang du græd. Og husk så, det er i morgen, du kan høre Sydfyns 20 største partyhits netop nu. Det er Diablo Dance Chart igen i morgen fra 18 til 20. Og du kan høre til mere til både vores nye vært Isabel og charten. Det er inde på diabloplay.dk. Og så er klokken blevet 11 minutter over 8. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Og så kan jeg byde velkommen til vores gæst her til morgen, der er direktør for Hotel Svendborg, Tom Pelle Jensen. Og du er jo altså i en meget, meget glædelig ærne, nemlig at I blev nomineret til den konkurrence, der holdes hvert år. Det er Foreningen Danske Konferencecentre, der hvert år kårer Årets Konferencecenter. Og når man nomineret, det er det samme som at sige, at man er i top 50, blandt de 50 mest populære. Og den måde, det foregår på, det er jo ved, at brugerne, altså dem, der holder konferencerne, de melder tilbage til jer. Og lad mig lige starte med at spørge, da I fik den her ind ad døren, og fik at vide, I var blandt de 5 bedste konferencecentre i Danmark, hvad var reaktionen så hos jer? Jeg tror måske ikke lige, at jeg troede på det. Jeg troede, der var nogen, der lavede en joke. Altså, det var en målsætning, vi havde sat os i 2011, ja. Og havde arbejdet med det over mange år. Og da den kom, der skal jeg være ærlig at sige, at jeg troede ikke, den var der. Den var der, og vi var nomineret, og vi var afsted i går. Ja, for det der at sige, det er, at de 4 andre nominerede er jo rene konferencecentre. Altså folk, der ikke laver andet. Der er fokus kun på konferencer. Når det bliver fredag eftermiddag, så låses butikken, og så åbner man igen mandag, hvor I er jo, jeg citerer dig, jeg tror, der siger tidligere, at I er jo sådan en slags cirkusbutik, hvor I har alle mulige aktiviteter hos Hotel Svendborg. Ja, og det er faktisk derfor, vi er endnu mere stolte. Ja. Fordi at hvis du har en forretning, hvor du har 100% fokus, så skal man også være rigtig dygtig til det. Men vi skal jo tilfredsstille dig, når du kommer ned som à la carte gæst. Så er du ligeglad med, at der sidder nogen over en konferenceafdeling. Og konferenceafdelingen er ligeglad med, at der er et à la carte bord, der er meget krævende. Vi skal have den romantiske gæst. Vi skal have familien om sommeren. Så de medarbejdere, vi har, de skal ikke kun kunne spille én rolle. De skal kunne spille sindssygt mange roller. Hvad mener du med at spille en rolle? Jamen, det mener jeg med, at konferencegæsten skal serviceres på en måde, både når du tjekker ind, og når du er der, og når du tjekker ud. Der er ting, der bare skal gå hurtigt, det skal virke. De har ikke brug for så meget sjov og her en ballon og fest. Det skal bare gå stærkt, de er på arbejde, og de vil egentlig helst være hjemme hos familien. Det skal bare klappe. Det skal bare klappe. Ja. Og når busgruppen kommer med pensionister, så vil de snakke. De vil hygge, de skal have lang tid til maden. Når à la carte-gæsten kommer, så kan det være, at han er til vin og gastronomi og skal have 4-5 retter. Der er rigtig mange roller, de skal kunne spille, og det er både som kokke, tjener, receptionister. Så jo, det har været spændende. Vi skal tale lidt mere om selve konkurrencen, men jeg skal lige sige, i forrige år der fik I jo altså en 48. plads. Nej, det er 2011, ja. Nå, undskyld, ja. Men en 48. plads, og så arbejdede jeg op, og det glæder mig faktisk til at høre meget om, hvordan man så altså, kravler op af stigen. Men først skal vi måske lige slå fast, hvad den her konkurrence går ud på. Det er jo altså Foreningen af Danske Konferencecentre, der hvert år kårer Årets Konferencecenter, og det gør man jo på baggrund af sådan noget feedback, man får, og hver gang der har været en konference, jamen, så får de sådan et kort tilsendt, hvor de så skal udtale sig. Og hvilke kriterier, hvilke punkter er det, vi bliver bedømt på i den konkurrence? Der er sådan 10 hovedpunkter. Alt fra din vedligeholdelse af din ejendom, teknisk. Hvordan er man på teknik i dag? Hvordan fungerer det? Så når en, der holder en tale, kan man høre, hvad vedkommende siger bagerst i lokalet og alt sådan noget? Ja. Der er evalueringer fra, du booker.
Altså, og din afvikling under arrangementen, maden, servicen, rengøringen på værelset og så videre. Så du får simpelthen lined up. Jeg skal også lige sige, at det er jo sådan, man kan jo ikke lade være med at sende det. Det kommer fra en maskine inden for Teknologisk Institut. Så det er ikke noget med, hvis du har haft en dårlig oplevelse. Det er ikke noget med, at I sender det kun til de kunder, I er glade for. Nej, og det ved vores medarbejdere. Vores medarbejdere har sat meget ind i, hvad det her er for et produkt. Ja. Og det er jo rimelig transparent de sidste 4-5 år på nettet. Altså, hvis du går over på værelsessituationen, så er det jo sådan, så hedder det TripAdvisor, eller også på en restaurant. Så snart du går ud, slagtet, så kan du tage din mobiltelefon, så kan du skrive på TripAdvisor, hvordan din oplevelse var. Så det var hele den idé med, at vi ved simpelthen, hvordan vi bliver vurderet hele tiden. Og alle kigger på de evalueringer, om det er inden for konferencer eller inden for værelser, specielt kvinder. Og det er mange kvinder, der booker konferencer. De er inde og kigge på de vurderinger. Men hvad bruger I dem til som konferencecenter selv? Vi arbejder med dem hele tiden. Altså, ja. Vi spørger individuelt. Vi melder os ind i BS Western-kæden også, fordi de har et rigtig godt evalueringssystem. Så snart du har haft en booking på et værelse, så får du inden for 24 timer en forespørgsel. Du kan vælge at svare eller være. Men vi får gæsternes feedback hele tiden. Det kan godt være, at vi tror et eller andet om en virksomhed, men... Altså det farlige er jo lige ved at sige, når en mand som mig har været så mange år i en virksomhed, så skal du bruge udefra feedback hele tiden. Og det var det, vi satte os med. Så var det en god dag i går. Ja, for det gik jo altså rigtig fint. Vi skal lidt musik, og så vil jeg rigtig gerne høre om lidt, hvad man gør, når man finder sig selv på en 48. plads og tænker, det er ikke godt nok. Hvad man sætter i værk, hvad rent praktisk gør man for så at komme op, højere op ad listen. Men lad os lige få en, der faktisk... Sydfyns bedste morgenmusik, det var Ankerstjerne, en af dem, der kommer på Høje Bøge Open Air. Det er lørdag den 16. maj, vi kan sige goddag til Sebak, Big Fat Snake, Casey med band, og så er der selvfølgelig også Diablo After Party live til Høje Bøge Open Air. I studiet her til morgen har jeg en glad mand, der jo altså i går modtog meldingen om, at Hotel Svendborg klarer det rigtig godt sammenlignet med andre konferencecentre. I studiet har jeg Tom Pelle Jensen. Men det har jo ikke altid været sådan, så I var i top 5. I 2011 var I helt nede på plads nummer 48. Og det var noget af et wake-up call, der gjorde, at du sagde, nu var vi oppe i toppen, men hvad gør man så for at stige så mange pladser? Jamen, det lyder så poetisk, at alle skal have en eller anden strategiplan. Og det lavede vi også. Det, der er det sjove, det er jo sådan, når den kommer i hus. Fordi vi kaldte medarbejderne sammen, har lavet 2 dage om året, hvor vi kalder dem sammen, fortalte dem om situationen, fortæller dem om, hvad målsætningen er, viser dem, hvad gæsterne svarer, spiller, som du talte om tidligere, det er skuespillere, og finder ud af, hvordan og hvorledes, hvad er godt og hvad er skidt. Og så tog vi dem på en rejse, og det er jo personaledag, hvor man finder frem til ord som respekt, altså ros og respekt blev sat sammen af medarbejderne i grupper, som skulle battle om, hvad der var vigtigt for dem. Og til sidst, så står du med nogle værdier. Og et af dem, det var respekt. Og det trykte vi på badges og satte på medarbejderne, om det var kokke, tjenerelever, alt muligt med en tekniker, så skulle man gå med det der. Jeg gik selv med det. Og folk, det var så grimt, hvad jeg lige vil sige, så folk spurgte ved siden af din navnskilt, hvad er nu det? Hvad betyder det? Ja. Med det samme kunne du så sige, jamen det er ord som respekt. Og vi fandt et andet ord, der hedder gritter også. Der er også en længere historie. Hvad hedder det, undskyld? Et gritter. Altså man skulle sørge, og det var simpelthen en forkortelse af nogle bogstaver. Så når man sagde det, så vidste man, at man skulle hilse, og man skulle takke af, når man kom på arbejde. Ja. Altså situationen var den, at jeg selv troede, at jeg var guds gave til medarbejderne, når jeg gik rundt om morgenen, men de hårde morgener, de stressede morgener, der får du ikke sagt rigtig god morgen. Og så står der altså en eller anden kokkelev derude og tænker, så for satan, nu har vi balladen med ham i dag. Ja. Og det fik vi talt om, hvad det betød for mennesker, hvis... jeg eller andre ledere ikke havde hilst på dem den dag, så kunne der gå en, der havde været der i 3 uger og tænkt, der er nok ballade. Og det der ros og respekt, det blev altså til, at kunderne spurgte, vi lavede sådan nogle hjerter, du kan gå og pumpe med i hånden. Ja. De lå alt, og vi fik trykt de der ord på, og alle spurgte os. Og dermed kom dialogen fra medarbejderen. Nu begyndte medarbejderen på alle planer at skulle fortælle kunderne det. Så får de det ind under huden, så begynder det at blive en rejse, de er med på, og nu føler de, de er med. Altså, du kunne ikke åbne en personaledør nede i kælderen, uden der var plakater, hvor det stod med, det var ude i personalestuen. Det var øjelt. Men en ting er jo at få sat det i gang. Selvfølgelig mange kender det der, man har været på et kursus, så kommer man hjem med gode intentioner for at tage tingene i gang, men så kommer hverdagen på et tidspunkt, og man glemmer de gode intentioner. Hvordan er det, du så år efter år bliver ved med at huske på det her? Jamen, de bliver kaldt ind hver gang.
og der er årets tale, og der er årets vandring, og de får, for det første får de dem hver måned, der får de alle tallene. Vi kører meget åbent. Så det er altså ved at involvere medarbejderne, så de kan se præcis, hvad de er med til? Altså. Ja, hele tiden. Ja. Og det er sådan, du kan få en rød kunde, det er ikke så godt, en gul kunde og en grøn kunde, og vi skal kun have grønne kunder. Og rød, det er, hvis kunden siger, her kommer jeg altså ikke igen, det var helt forfærdeligt. Ja, ja. Altså det, vi fik på et tidspunkt, hvor vi pakker vores hotel rigtig hårdt. Vi laver en udstilling, andre konferencegæster ud for et mødelokale, de føler sig, at det er pakket for hårdt. Slaf, så kommer den. Ja. Så må vi sætte os ned og sige, hvordan og hvorledes kan man gøre det? Eller, altså, der kan jo ske noget af det med mennesker, du har med at gøre. Men de fleste, der har været i sådan en service-situation, kender jo godt det her med, at man også bliver sådan lidt, gud, hvad er de bare utaknemmelige, de kunder? Altså, kan man ikke, når man får sådan en rød ind, kan man ikke også blive sådan lidt ked af det, og lidt irriteret? Og jo, men vi plejer virkelig at bruge den der metafor, at du skal spejle dig. Altså, man bliver nødt til at sige, prøv nu at sætte dig over på den anden side som kunden, der betaler i det her land rigtig mange penge for serviceydelser og for det, vi kalder food and beverage. Det er meget dyrt, og vi skal hele tiden sørge for, at vores medarbejdere ser sig over på den anden side og siger, hvad vi er for langen her, altså, og det er det, vi arbejder med hele tiden. Og så skal vi høre lidt om, hvad I så gør for at holde de gode takter, jo altså også lidt om, hvordan det kommer til i din optik at gå i fremtiden. Men lige først skal vi have nyderne nu, klokken nemlig 8:30. Godmorgen. Sydfyns bedste morgenmusik. Klokken blev 19 minutter ind i med David Guetta og Sam Martin. Her var Dangerous. Det er en fortræffelig torsdag morgen. Og faktisk lidt varmere end i går, så man kan kun blive godt humør. Til gengæld skulle det så også komme til at blæse ret meget hen eftermiddag. Men alt i alt er altså rigtig vidunderligt forår. Og med på besøg her i studiet har jeg Tom Pelle Jensen fra Hotel Svendborg, hvor du er direktør. Og nu har vi jo talt om den her meget, meget flotte nominering til årets konferencecenter. Det fungerer lidt ligesom Oscar'erne. Altså bare det at blive nomineret af en fest i sig selv. Ja, altså du får ikke at vide, hvem der er 2, 3, 4, 5. Nej. Jeg er blevet spurgt her til morgen, jeg er blevet spurgt i aftes nede på hotellet. Hvad nummer, og de sendte sms'er. Men det gør du ikke. Og sådan har det nu aldrig været. Så man får at vide, hvem der vinder af de nomineret. Og hvem var vinderen i år? Det var et specielt center, der hedder Hornstrup Center, der ligger op ved Vejle. Og det der at sige, det er, at de fem nominerede til titlen som årets konferencecenter, der var I det eneste, som ikke er et, altså kun konferencecenter. I har jo altså både à la carte, restaurant og hoteller og laver alt muligt. Og I er den eneste, som man kan sige, full service hotel i den kaliber, ja. Af de fem. Men nu har I så fået nomineringen, og det er jo rigtig flot, men hvile på laurbærrene, det er jo ikke noget, man bruger i forretningsverdenen. Så hvordan skal I bruge det rent aktivt, det her? Lige nu bruger vi det heldigvis til det, jeg står og laver her. Ja. Vi udnytter alt det, publicity, vi kan få. Det er jo klart, i Svendborg er du en virksomhed, hvor jeg ikke tror, at svendborgenseren ved, at 55% af hele Hotel Svendborgs omsætning er konferencesegmentet, og ud af 50 millioner, så er det rigtig mange penge. Og det er jo altså, skulle jeg sige, ikke eksport, fordi det er jo ikke til udlandet, men det er penge uden for kommunegrænsen, der kommer ind, ikke? Ja, altså vi er... Med al respekt, så er hele vores omsætning, så har vi cirka 10% af vores omsætning, som er rent svendborgensisk. Vi skal ud og, altså, jeg lever jo af dem, der kommer ind over bygrænsen. Jeg skal ind og ligge ned. Ja, fordi mange af os, nu kommer jeg ofte i jeres karte-restaurant, så mange kender det måske fra restauranten, eller fra et borgermøde, eller fra noget andet. Men det er måske de færreste, der ved, hvad der egentlig foregår dernede ved centrumpladsen i den store bygning, bag murene. Det ved vi, at de ikke gør. Og det er jo min opgave at stå her og alle andre steder. Vi er ude på handelsskolen, vi er ude ved de unge mennesker og fortælle den der store facade. Hvad foregår der? Jamen der foregår det, at der bliver serveret 30.000 gange morgenmad. Der er jo altså nogle rundstykker ind fra den lokale bager. Altså, der er udsolgt i 3 dage i den her uge med 135 værelser. Altså totalt udsolgt. Og store altså... konferencer, vi har happenings, store festarrangementer. Og det er jo folk, som formentlig er meget på konferencecenteret, men som nok også lige kan ud for sig en is, eller måske køber en et eller andet, eller folk, der kommer til byen. Jamen, der ligger et bycenter dernede, der er meget glade. Der ligger nogle butikker rundt omkring. Kvindesegmentet, de er rigtig glade for pauser, og de er ude at handle, og hvis der er en pause fra 4:30 til 6, så er de ude i byen prompte ude at shoppe, så man kan sige, jeg tror ikke, man som svendborgenser tænker over, at et hotel af vores størrelse er en eksportvare, som du siger, men det er vi jo.
Altså, det er jo, vi skal jo have pengene uden for Svendborgs bygrænse. Vi kan jo ikke leve af, nogen af os hernede, vi går og bytter skattekroner. Vi skal have noget kapital ind over bygrænsen, så vi kan tjene nogle penge. Hvad er du mest stolt af ved dit job som direktør for Hotel Svendborg? At medarbejderne forstod planen og gennemførte den. Altså, der er jo ingen træner på hvilken som helst fodbold- eller håndboldhold, der kan stå med en vision eller en ledelse, hvis du ikke får medarbejderne til. Så det er også derfor, vi har dedikeret det hele til medarbejderne. Fordi var de gået den anden vej, så havde vi ikke stået her i dag. Tom Pelle Jensen, direktør for Hotel Svendborg. Det var en fornøjelse at have dig i studiet. Tak for besøget, og held og lykke med fremtiden, og tillykke med den flotte titel. Tak skal jeg.